Hej, jeg hedder Nina, jeg er 30 år og kommer fra Vejle. Jeg har en gymnasiel baggrund, og så har jeg en salgsuddannelse. Jeg hedder Fatima, jeg er 23 år, jeg kommer fra Vejle, og jeg har tidligere læst tysk og kommunikation. Hej, mit navn det er Mathias. Jeg har tidligere taget en HHX, er 22 år gammel og kommer her fra Horsens. Hej, jeg hedder Shiraz, jeg er 26 år og kommer fra København. Og vi alle sammen har læst en markedsføringsøkonom, og nu er vi på bacheloren. Og grunden til, at vi laver den video her, det er for at give jer studerende et lille indblik omkring, hvad det vil sige at læse på bacheloren, hvordan det er med sproget, hvordan det er struktureret på studiet, og hvilke fremtidsmuligheder der er. Og i den forbindelse har vi nogle spørgsmål, så vi gerne vil gå ind og svare på, for at give jer et større indblik omkring studiet. Vi er blevet spurgt til uddannelsens indhold og struktur. Uddannelsen er struktureret som en 2-årig markedsføringsøkonom og en 1,5-årig bachelor. Med markedsføringsøkonomen kommer man til at arbejde med virksomhedens strategiske situation, man kommer til at arbejde med analyse af et marked, konkurrenter og kunder, og man kommer til at arbejde med implementering af et tiltag. På bacheloren kommer man til at i højere grad at arbejde med ledelse, man kommer til at arbejde med den praktiske udførsel af en strategi, man måske skulle have lært på markedsføringsøkonomen. Det er inden for forskellige emner som jura, markedsføring selvfølgelig, organisationer, ledelse og økonomi. Du kommer til at få en bredere forståelse for den generelle virksomhedsdrift. Du bliver i stand til at træffe en beslutning. Vi er blevet spurgt til uddannelsens indhold, struktur og hvorfor vi valgte denne uddannelse her. For mit vedkommende har det været et naturligt skridt at tage, i og med at jeg har en salgsuddannelse, og derfor vil jeg meget gerne specialisere mig inden for salg og markedsføring. Det er jo en bred uddannelse, og den giver jo også internationale muligheder bagefter, og det er noget, jeg meget gerne vil udforske. Vi er blevet spurgt, hvorfor man skal studere i Horsens. Jamen, du skal studere i Horsens, fordi det er en by i udvikling. Alene på skolen her er der sket en fordobling af elever over de sidste par år. Derudover kommer du til at studere i VIA Erhvervspark. Du kommer til at have klasseværelse lige op af andre virksomheder, hvor du vil se, hvordan de agerer. Der vil være et stærkt team af lærere bag dig, som vil støtte dig hele vejen igennem. Du vil fokusere på, hvor du er nu, men også hvor det er, at du skal hen. Så det er bare at spørge dem. Så hvordan har en engelsktalende hverdag været for dig? Det var en stor omvæltning for mig at starte på bachelorgraden, men i og med, at jeg havde valgt et semester i udlandet på AP-graden, jamen, så er det faktisk en styrke mine engelske kompetencer. Før jeg valgte at læse i udlandet, jamen, der havde jeg også spekulationer omkring, om jeg overhovedet ville kunne nå op på det engelske niveau, som de andre internationale studerende de har. Men så snart man begynder at kommunikere på engelsk og have undervisning på engelsk, så begynder man at opbygge gode færdigheder inden for det her område. På klasserne her på bachelorgraden, jamen, der er man både danske og internationale studerende, og det gør jo så også, at man skaber et bedre socialt samvær sammen med de her internationale studerende, når det er, at man har den her engelske hverdag. Samtidig så opbygger man også gode engelske kundskaber og færdigheder, når det er, at man bruger det engelske sprog hele tiden. Ja. Så hvordan har det været for dig, Nina? Jamen, som sagt, jeg har gymnasiebaggrund, og der har jo det engelsk derfra, og jeg har jo ikke rigtig benyttet det sådan yderligere på rejser og sådan noget, men ellers ikke. Så, men det, der har været en stor hjælp for mig, det har været, at noget af vores litteratur fra AP'en har været på engelsk, blandt andet vores marketing- og kommunikationsbøger. Og bare det, du kender til mig og begreberne, gør, at det er noget, du kan bruge på bachelorlinjen, helt sikkert. Og som du også nævner, det internationale miljø, altså vi kommer fra forskellige steder i verden, og det sprog, vi alle sammen mere eller mindre kan, det er jo engelsk, så det er jo et super værktøj, kan man sige, også til at forbedre ens sproglige kompetencer, ikke også? Men også en selvfølge at bare benytte sig af generelt. Ja, det styrker ens faglige og sociale kompetencer, ikke også? Og vi lever i en globaliseret verden, hvor der er stor fokus og efterspørgsel på internationale studerende. Så er vi blevet spurgt omkring, hvordan niveauet er på vores bachelorniveau med hensyn til det engelske. Og det er ikke fordi, at vi som bachelorstuderende er specialister i det engelske sprog. Vi har alle sammen haft en gymnasial uddannelse, hvor vi måske har haft engelsk på B-niveau eller A-niveau. Så alt det, vi gennemgår, de termer, bøgerne, vores samtaler og dialoger med vores lærere og studerende, det foregår på engelsk på et basalt niveau og ikke noget helt ekstravagant. Så der er ikke noget at frygte på nogen som helst måder. Det er engelsk, og I vil alle sammen kunne klare det rigtig godt, det er jeg sikker på. Efter man har færdiggjort sin bacheloruddannelse her på VIA, så er der primært 2 muligheder, man kan vælge imellem. Den første er at tage en kandidatuddannelse, og der er der en bred vifte af muligheder, man kan vælge imellem, enten her i Danmark eller i udlandet. Den anden mulighed, man kan vælge imellem, det er at søge et arbejde, og det kan enten være i en dansk virksomhed, som arbejder internationalt, eller også i en virksomhed i udlandet, hvor der er, at man kan begynde at arbejde med de områder og emner, man har lært her på skolen, udlede teorien i praksis og opnå noget arbejdserfaring. Vi håber, I er blevet klogere på uddannelsen, og det har givet jer et indblik i
bachelorprogrammet her på VIA. Så frem de har et spørgsmål, er I velkommen til at sende en mail til en af os, og så vil vi prøve at besvare det så godt som muligt. Vi glæder os rigtig meget til at se og høre fra jer.